Jeg hedder Lars Nielsen, jeg er social- og sundhedsassistent her på sengeafdelingen, og jeg har været med i det her projekt her. Vi skal prøve nogle nye ting af, med nogle ting, vi skal have på stuerne der, med nogle computer og måleredskaber og blodtryksapparater og ting og sager der. Så jeg så har været med til at prøve at teste det i en periode her. I forhold til tidstro dokumentation, så er mine forventninger primært gået på, at det er noget, vi arbejder med i forvejen, det er noget, vi skal arbejde med, og det er noget, som sparer os for rigtig meget tid og besvær. Fordi man er vant til at gå, hvad vi har jo ikke nogen ting på stuerne normalt, så skal man hente alting, ikke? Man mangler et eller andet. Og det vil sige, at jo bedre vi kan løse den her opgave med tidstro dokumentation, jo nemmere gør vi det for vores medarbejdere at være på arbejde og levere et godt stykke arbejde, og jo mere kan vi forhåbentlig også få patienterne til at føle, at de har været i nærheden af vores sundhedspersonale og ikke bare et nummer i køen. Jeg synes, jeg får en god kontakt med patienterne, oplever jeg faktisk. Altså, når man lige sætter sig ned og bruger 5 minutter på at tale om nogle ting. Det synes jeg faktisk, og det synes jeg også, det tror jeg også, patienterne oplever. At vi får en god kommunikation, og de føler, at man er sådan. Jeg tror også, de fornemmer, at man er på stuen, så når man har været inde ved dem den dag, så man ikke kun er der i 2 minutter, så ind og ud igen. Men ja, hvordan har det foregået tidligere? jamen tit der er jo enten så, vi har jo også nogle bærbare computer, vi kan tage med rundt, men det er ikke altid, de virker, og ellers så er det nogle gange et optaget, og vi er mange personaler til de der computer, vi har. Så er det jo sådan, så sætter man sådan ned, gør man rundt og talks alle patienterne, så sætter man sådan ned på kontoret, og så skriver værdierne ind der. Nogle gange kan jeg også finde på at tage en computer med ind til patienten, det gør jeg også nogle gange. Altså, især efter også, jeg er i hvert fald blevet mere bevidst om det også. Så I forhold til tilbagemeldinger fra plejepersonale, der har været med, så har jeg faktisk kun hørt positive ting. Det er klart, fra start af, der er der lidt en tendens til, at man er opmærksom på alt det nye og alt det gode, og så selvfølgelig, hvis der er nogle oplagte store problemer. Men umiddelbart så virker det godt med, at vi har tingene samlet det rigtige sted. Overordnet set har der været positive tilbagemeldinger fra både plejepersonalet og de patienter, der har ligget på de her stuer og været en del af det.